Hej, hej og velkommen tilbage igen. Jeg står her igen og spiser. Som sagt, så er jeg hundesulten. Og sådan der. Ja, vi skal ned i The Tomb of Doom. Ja, i dag. Jeg har fået lavet en dør og nogle knapper, så vi kan sætte en dør. Åh, det hul der skal jeg lige have. Der er noget lige, der skal repareres der. Nå. Op igen. Nej, ikke den fra. Hvor fanden? Det er sgu da. Det er den her vej. Nej. Det er umuligt at finde det Tomb of Doom. Okay. Kan man så sætte døren? Simpelthen. Nej. What the fuck, man? Hvorfor kan man ikke? Hvorfor? Er det fordi, der er den anden, der er der? Oh, det er den der lampe der, mand. Sådan. Okay, så har jeg godt nok lukket mig ind nu. Hvad fanden? Kraftedeme ikke smart, det her. Okay. En knap. Sådan. Jipsen, bæbsen. Så den der sande. Vel ikke sådan en der. Ja, det gør vi lige. Det gør vi lige. Det gør vi lige. Der, der. Så skal vi sgu lige her. Åh, det ser bare så godt ud. Undskyld, jeg visker. Okay, der er heldigvis knapper herinde for. Det er super. Ej. Det ser godt ud. Ej, mand. Det er sgu da obsidian, mand. Det er da obsidian. Fan, hvad har de brugt det her rum til? Nu skal jeg fjerne det her. Det bliver sort. Det er også obsidian. Wow, en kiste. Åh, så færdig, mand. Obsidian. Bliver og nogle tænder og noget kul. Og noget poleret sort noget. Og nogle... Åh, mand. Obsidian, mand. Så kan vi lave en gate. Skal vi lave sådan en gate ned til, hvad hedder det, netter? Netter? Det er netterrummet. Jamen, så skal vi jo have,
Jeg tror sgu nok, jeg har plukket noget obsidian. Er det ikke noget med det, er 1, 2, og så 1, 2 op, og så sådan noget lignende det. Åh, den er fed! Obsidian. Der skal vi lige skulle have noget lys der. Wow. Efter, det ser godt ud her, mand. Har ikke flere lamper? Oh, der. Hvad? Nej. Ups, kan jeg ikke hænge en lampe der? Så hænger sgu en der. Der, sådan. Bum, bum. Åh, det er spooky. Fedt rum. Okay. Det kan... Sådan. Okay, så der... Så er der et rum herovre. Lige fjerne dem der. Okay, så er jeg ikke flere knapper. Kan vi hænge noget der? Den, der, der. Kan vi sgu ikke hænge noget der? Kan vi hænge noget der? Det er bare... Jamen, jeg er stadig helt vild med det her. Hvad har vi her? Åh, der er også en kiste! Der er lava. Åh, vi skulle lige være faldet ned i lavaen, du. Åh, hvad er det der? Hvad er det derinde? Kan vi gå derind? Åh, det er vand! Åh, hvor fedt! Mere obsidian! Op der, og en diamond! Og kul, og en stige! Og en blomst! Ej, hvor fedt! Åh, hvor ser det bare godt ud, mand! Hvad pokker kan man bruge det til? Kan det være, at der skal være et enchanting table der? Og så har der været et bibliotek her. Det ser da bare for vildt ud, det her, mand. Åh, mand. Kan jeg ikke bare tage en lampe der? Sådan. Kæft, mand. Jeg skulle garanteret offeret sådan en Minecraft mand. Åh, det ser bare så fedt ud. Hvad kan vi lave herinde? Kan vi lave sådan en? Det kan vi herinde. Kan vi ind? Ding, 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 ding. Et eller andet helt vildt. Det kan vi sgu ikke rigtigt. Og så skal vi have lavet det der, så kunne man det der har været midten. Hvad? Ja, mand, det tror jeg sgu lige, vi laver om. Det tror jeg lige, vi kan... Nu laver vi lige noget fedt noget her. Så er vi tilbage. Ha, det ser sgu meget bedre ud, du er her, du. Så kan vi sgu ofre en villager der. Så ja. Nå ja, vores obsidian. Vi havde noget obsidian, det. Det skal vi lige sortere alt det her. Crap. Polish, det er kul. Glas, mand. Sådan der. Fuck. Sådan. Okay, hvordan er det så? Er det nummer til tre op? Er det ikke det? Så skal jeg... Jeg skulle finde noget, jeg ser, jeg kan stå på her. Bop. Der. Vi stå på det. Der. Er det ikke 1, 2, 3? Og så skal man... Så skal man gøre sådan her, ikke? Så skal man gøre sådan der. Og så mangler jeg selvfølgelig en obsidian. Godt så. Det finder jeg lige. Ah, de er lige op over, mand. Det er helt sikkert bare lige op over det. What the fuck?
Sådan der. Bum. Sådan der. Så skal det må sgu da være en netterport, det der, mand. Ja, den er. Sådan der. Noget man skal gøre. Skal vi tænde for den? Eller hvad? Jeg tror bare, at vi siger tak for denne gang, og så må I se mig næste gang, når vi tænder netterporten. Uaaah!